Her er fru Jensen. Hun er ved at blive godt træt af hendes gamle computer, for den er ved at blive alt for langsom. Hun er så frustreret over den, at hun er parat til at smide den ud. Men hov, stop en halv. Det er der en smartere løsning på. Kun hver 10. dansker vælger at få repareret sin computer. Men hvor bliver resten af? Ja, de bliver smidt ud. Faktisk smider vi danskere 22 kilo elektronik ud om året. Og det er da vel et stort ressourcespild. Og det er faktisk ikke det eneste problem, der er ved bare at smide vores gamle computere ud. Der er nemlig mangel på stoffet lithium, som bruges i batterier til computere. Så når der ikke er mere lithium at finde i naturen, så er det slut med de gode batterier, som vi er vant til i dag. Men hvad skal fru Jensen så gøre? Ja, der er faktisk ikke meget at gøre. Men heldigvis så har vi skabt Rinovo. Vi tager imod gamle computere, som alligevel skulle smides ud. Og så giver vi dem nyt liv med Chrome OS, så de er klar til at blive solgt for et symbolsk beløb til familier og folk med lavere indkomst. Vi giver din gamle, langsomme, ubrugelige computer nyt liv. Det vi faktisk gør, det er, at vi installerer et styresystem, som hedder Chrome OS på computeren, som er et meget lille program, der ikke kræver særlig meget, så den kun lige skal klare det fornødne. Og så er din computer frisk og klar til brug igen. Og hurtig med garanti. Det er langt fra alle, der har råd til en helt ny computer. Heller ikke i Danmark. For eksempel Monas familie, de har kun lige til det daglige brød. Men det er svært i dag ikke at være på nettet. Det er som at gå glip af en helt verden. Tjenester som netbank, e-boks og YouTube, ja, det er luksus for dem. Vi ønsker at give værdien videre. Rinovo, værdi for andre.